Det Alternativet meget gerne vil snakke med alle jer danskere om de næste 3 uger, det er på den ene side, hvordan sikrer vi en seriøs bæredygtig omstilling Danmark, både økonomisk, miljømæssigt og socialt. Så vil vi også gerne snakke om, hvordan får vi en stærkere iværksætterkultur. Og endelig så vil vi også snakke med jer om, hvordan får vi en meget friere offentlig sektor. En sektor, som både er fagligt stolt og glad. Det er det, vi vil snakke med jer om.